det der forhold, du har til publikum, du går ud til dem, og du klapper til dem, og du kurer hen imod dem, og du råber til dem. Hvorfor gør du det? De har jo betalt en vis sum penge for at komme ind og se os spille, og de ville jo gerne have lidt underholdning, ikke? Og før i tiden, da jeg var ungdomsspiller, der var uanset OB, der var ikke rigtig nogen, som gjorde noget. Spillerne, de løb bare tilbage, når de har scoret. Jeg synes, når man scorer, så skal man vise sin glæde, og du kan se, at publikum, de kan også godt lide, at man ligesom tager dem med. De er en del af spillet, og man giver dem lidt ekstra for deres penge. Jamen er ligefrem nødvendigt at gå ud og klappe dem i hånden og råbe noget til dem? Det er da ikke sådan alle fodboldspillere, der gør det? Nej, men altså det ved jeg ikke. Altså det er måske, så har vi i Nordjylland et meget trofast og stort hjemmepublikum. Og kan vi sige, der er også desværre en stor arbejdsløshed i Nordjylland, som gør, at mange af de tilskuere, som er her, de er også arbejdsløse. Og deres tilværelse er måske lidt grå og monoton. Og de savner måske lidt glæde og lidt, skal vi sige, noget positivt livsting, ikke? De savner noget positivt livsting. Hvad er det så, du giver dem? Jamen altså, så deler jeg min glæde med dem, ligesom også for at få dem i godt humør, så de kan gå glade og tilfredse hjem fra Aalborg Stadion. Udover at gå glade og tilfredse hjem, er det andet, de får ud af det? Er det ikke en lidt tom en? Så det ved jeg ikke. Det er, altså, de føler måske, at de er en del af AaB's hold. Når vi vinder, ikke, så er det os, der vandt. Vi vandt, ikke? Mens når vi taber, så er det AaB, der tabte, ikke? Altså, når vi vinder, så er det ligesom om, at det er hele Nordjylland, der står bag AaB. Der er kun én klub. Og det er ligesom, når vi vinder, så er der i hvert fald mange folk, der er glade. Og hvad betyder det for dem, tror du? Det betyder det, at deres tilværelse måske er lidt grå, ikke? Og så nu kommer der lidt humør, ikke? Og lidt oprejsning ind.